fed oplevelse. Især når man allerede kender de aktiviteter og oplevelser, man får herude. Og så ligesom får oplevet dem igen igennem en anden synsvinkel. Og ser lidt mere, kan holde øje med klassedynamikkerne, hvordan det danner sig. Og så med til at hjælpe de nye elever med at komme godt i gang. Det er vildt fedt. Altså lige nu er vores klasse i gang med at fylde nogle kasser op med vand for at se, hvem der sådan kan fylde mest op. Hurtigst. Hurtigst. Og så har vi lavet noget Robinson-aktivitet med at være modig og så har vi også skulle løse gåder for at sådan der få pointen og så se, hvem der vandt af holdene. Man bliver minklet lidt mere sammen, også fordi at man man får ikke selv lov til at lave grupper, så det gør sådan, lærerne for os, så man bliver lidt splittet på tværs. Plus at det heller ikke er samme grupper hver gang, sådan, så man får lært nye mennesker at kende. Også at man bliver tvunget til egentlig ikke bare at skulle sidde på sit værelse, når du kommer hjem fra skole og sidde på din telefon. Fordi vi har faktisk fået taget vores telefoner her, for at kunne lære hinanden bedre at kende, så vi ikke bare har vores safe space med vores telefon. Jeg tror i hvert fald, det kommer til at bygge sådan et bedre fællesskab, sådan så vi alle sammen kender hinanden lidt bedre. Og ja. Ja, altså vi har kun haft skole i 3 dage før det her, så man lærer helt sikkert folk bedre at kende. Bliver bedre venner med folk, man måske ikke har været venner med før. Ja, og det er jo også lidt anderledes end bare at være i skolen og i klasselokalet, for at man lærer nye folk at kende. Altså instruktørerne, de virker i hvert fald meget energifulde, og de virker meget på til at lave alle mulige ting, og man kan godt mærke, at de har gjort det før, og så synes jeg også, at stedet det er meget fredsfyldt. Et grønt areal, og det synes jeg er mega fedt. Og sådan, der er ikke så meget larm, og sådan, det ligger langt væk fra alting, så det er virkelig hyggeligt.